Velkommen til Ugrande Kanal podcasten. Podcasten for de store kanoner i de små divisioner. Rick. Åh, satan. Åh. Oh. Halløj, drengen. Goddag, pøse. Goddag, gør det. OGC podcast. Ja, man. Fucking hej. Fucking campo. Med campo. Jeg skal lige herover, mate. Det. Jeg tænkte på det. Jeg kan allerede høre, Batman, du falder, eller Batman, du falder sådan ret meget ud af... Batman, fuck dig. Jamen, jeg falder ud hele dagen, boys, så det må jeg lige lære. Ja, det er... Øvbøv. Øvbøv bussemand. Ja. Det er ikke helt de bedste omstændigheder i dag, specielt ikke for dem, der kun ser med lyd, men altså, jeg der ser med på YouTube i dag. Det her, det fejrer jo, altså... Helt klart. Altså, det er næsten misplay ikke at se med lyd nu, her i den første, tænker jeg. Altså, det skal det jo, ja, det er faktisk det, man er nødt til at gøre. Ja. Man skal leve med lortet lortekvald, fordi at, hvis jeg har min mic til, og Bang Bang har sin mic til, så kommer det ikke til at fungere. Så hører I også mange, mange, mange gange. Så går det galt. Så går det helt galt. Ja. Men vi kan ikke rigtig regne ud, hvordan det vil lyde i den anden ende, fordi I hører hinanden dobbelt, men... Ja, vi hører hinanden dobbelt, men vi bliver enige om... Så vi bliver enige om... Altså. Ja, så vi bliver enige om at gå med den her, men... Ja. Ja, for helvede, nu er jeg på kæmme. Hej drenge, velkommen til Broken. Jeg får mig ikke tage mit center. Men altså, det her er jo podcast nummer 10, drenge. Hvordan har det været indtil videre? Har jeg lavet 10 episoder af UGC podcast? For helvede. Ikke optimalt, kan jeg fortælle. Jeg synes, vi sådan stille og roligt bliver enige om, okay, den her gang, der skulle det kun, nu skal det kun tage 2 timer. Nu skal det kun tage 1,5 time. Okay, kunne du blive enige om en time i dag? Og i dag er det snart 45 minutter. Til sidst så er det bare sådan noget... Så er det bare hej og farvel. Det er skide godt. Det er skide godt, altså. Ja. Vi har formået at korte ned tiden, og jeg synes også, at vi laver mere kvalitet frem for kvantitet. Og det er sådan, det skal være, jo. Ja. Ja, det er fandme at være en rejse, hun lige gør der. Ja. Det har det sgu. Men jeg er jo så den eneste, der stadigvæk har været med i alle 10 podcast, men det kan vi jo snakke om. Det kan være lige pludselig... Jamen, det er flot. Ja, du skal have en præmie med. Det er virkelig flot. Tillykke. Ja, tillykke. Du gjorde det. Tak, mate. Tak, jo. Det er sgu specielt, det her med camtier-albumene. Det bliver, vi begynder at blive kendte nu. Altså, det er helt sindssygt. Ja. Er det betyder? Jeg bliver kendte på det mest skuffed fucking podcast-episode ever, altså. Altså, ja. Det går vel lidt en vej herfra, det må være fremad, altså. Det tænker jeg også. Altså, vi bliver stoppet på gaden nu. Det kan næsten ikke blive mere low production end det her. Det kan det næsten ikke. Jeg kan ikke være i tvivl om, hvorfor det er så low production. Så er det jo fordi, at vi sidder lige nu ved Campus Vejle, hvor vi er til bootcamp. Det er mig Bang Bang. Det var meningen, vi skulle optage det, da Pose var her i går, men vi skulle for langsomme og have travlt, og jeg ved sgu ikke lige... Ja. Så jeg er kommet direkte hjem fra børnefødselsdag. Det er derfor, jeg ligner, jeg ved ikke, meget businessman. Men ja, og så tænkte vi, nu prøver vi bare det her. Så jeg sidder ikke på Campus Vejle. Jeg sidder bare på mit kontor og hygger mig. Ja. Ja. Det er sgu super. Det er fucking nice. Altså, skal vi ikke lige starte med at... altså, skal vi ikke lige, nu nævnte du selv Campus Vejle. Skal vi ikke lige fortælle om stedet bare lige kort, hvad det er for noget? Og, ja, og det er faktisk... Det er godt, du spørger, Pose, fordi jeg har faktisk gjort min research også på bygningen og det hele nu. Jeg har styr på alting. Okay. Vi har fået lov til at låne det her af Clinton, som jo selvfølgelig står for CS-afdelingen i Campus Vejle. Det her er en kæmpe gammel fabrik, som er fyldt op med PC'er nu. Hvor der er de her 2 main bootcamp-rum, som vi ligesom bruger til os og så til Diablos. Og vi sidder inde af det lige nu. Super lækkert. Og pisse fedt, vi bare må låne det af Clinton generelt, altså... Men, og der er vi lige til at give ham shoutout, så skal vi også lige kalde ham det rigtige navn. Han hedder Clint. Det er Clinton, jo. Ja, han er aldrig helt. Men altså, på Twitter hedder han jo Clint. Clint the One. Skud. Clint the One, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Korrekt. Ja. Ikke nogen Clint her. Men det er bare fucking nice, og det er fedt at være til bootcamp igen. Ja. Det var ved at være en godt tid siden. Det er faktisk lang tid siden nu. Ja. Yeah. Og nu er der snart gået en hel sæson, og nu sidder vi her. Altså, ja, det er det. Der har snakket den sidste uge af Powerligaen, inden at det hele lukker og slukker, og så er der nok også en lille bitte podcastpause. Desværre. Ja, yeah, det tænker jeg. Er det ikke en måned altså, off eller sådan noget? Skal vi ikke holde noget juleferie? Ja, eller så må folk komme med noget, vi skal snakke om, jo, hvis vi skal lave en podcast. Altså, i off-season. I off-season. Man kunne jo lave en enkelt eller to, jo.
Hvis de vil, ja, det kunne hvis man nok vil godt. Hvis de lidt, så... Prøv, hey, hvis der er noget sygt beef på Twitter, så kunne vi godt. Ja. Men altså, jeg og så må de komme med content. Så er det dem, der skal komme med content til os. Så ud af flame. Ja. Ud af flame. Lens bare kaste med kugler. Ja. Altså, ja. Og det støtter vi. Det støtter vi op. Ja. Det kan vi stå indenfor. Ja, det kan vi stå indenfor. Ja. Og en af grundene til, at vi har fået camp på, boys, det er jo blandt andet fordi, at vi har fået et samarbejde med Philips Hue. Ja. Hvilket var en oplagt mulighed at prøve på at vise deres produkter frem. Hvilket så overhovedet ikke kan lade sig gøre i den her podcast alligevel. Det her er en af deres lamper. Okay, det er det ikke. Det er der overhovedet ikke. Men fremover på mit setup skulle jeg gerne have en masse Philips Hue, jeg kan vise. Philips Hue? Ja, det er sådan en iPhone. Okay. Det er værd. Men altså, fedt at have fået dem som partner ind, og Chris han nyder vist godt af det lige pt, men se, ja. Om der ikke kommer lidt federe, flere goder til andre personer også. Men, altså det er ikke kun fordi vi vil være sell-out, fordi det vil vi gerne. Men det er også fordi, at der er nogen, der har skrevet til mig, at jeg har sgu for meget ADHD til bare at sidde og lytte. Så jeg er nødt til at have noget at kigge på os. Yeah. Og så måske endda noget godt at kigge på os. Og så er det okay. Klart, at der skal cam på. Man må spille med alle de kort, man har på hånden, ikke også? Det må man 100%. Ja. Og vi kører en skærm med herover til at vise ligaen, og hvad vi plejer at sidde og snakke om og se, når vi sidder og kører podcast. Det er meget normalt for os. Vi har altid de her divisioner åbne. Men måske skal du i virkeligheden kontrol og så scroll op, sådan så det bliver større på deres skærm også. Fordi det er nemt for os at se nu her, mens du... Skal jeg lige op på en Nikkes computer her? Det er faktisk en meget god idé. Ja, hold da kæft. Vi lærer hen ad vejen, hva'? Vi lærer hen ad vejen, og altså hvis I stadig kan se en skid, så må I skrive til os, og så fikser vi det på en eller anden måde. Ja. Skal være med nok gøre det, boys. Ja, alt for jer. Ja, og så tror jeg også... Jeg ved ikke, hvordan man laver timestamps på YouTube. Men vi arbejder på det. Hvis jeg finder ud af det, så gør jeg det. Hvis ikke der er timestamp, så kunne jeg ikke finde ud af det. Det siger jeg bare lige i fremtiden. Det var lige i fremtiden. Ja. Og så hvis jeg ikke kan finde ud af det, så hjælp. Ja. Og hvis jeg kunne finde ud af det, så var det well played af mig. Så. 100%. Det bliver fucking sjovt at komme på YouTube også nu, og vi satser der på, at vi også kan lave andet content end kun podcasten, tænker jeg, på vores YouTube-kanal. Ja. Jeg vil lige sige, at der er måske en grund til, at vi ser lidt knast ud, det er, nu er klokken her, 5 minutter over 11. Og Mr. Hjerneskadet her, han siger, at vi skal... Okay, der er en alarm her, der var det klokken 4? Der skulle vi være ude. Alarm, så vi skal være ude af kampen, ja. Det klokken 4. Så vi er nok ved vores hostel klokken... Ja, var det 4? Eller 4, det ved jeg ikke. Så er det lidt nogle skuffveje og sådan noget. Men vi kommer ud til sådan en rigtig fint hostel. Og det er fint, altså det var okay. Lidt småt, men det er fint nok, altså det ser... Og så skulle vi så have lagen og alt det der på, og det er ikke en hemmelighed, jeg bor stadig hjemme, så det er ikke lige min største færdighed. Så jeg prøver ellers lige mit bedste, og det tager mig nok egentlig været kvarter 20 minutter at få lagen på madrassen og på min hovedpude. Så når jeg står med dynen der, så helt opgivende ude, og så kigger jeg lige over på min dyne, eller på min seng igen. Og så ser jeg bare Batman, der bare sidder med betrækket til min pude og lagenet, og bare står og smiler mig lige op i hovedet. Så klokken, den når nok at ramme, yeah. Nok i hvert fald 4:15, før jeg ligger mig op i min seng og lukker øjnene. 4:15? Og ved du hvad ham der han siger? Han siger, vi sætter alarm til 7:45, og så står vi op der. Og vi har meget sjovt, det gør vi bare. Klokken 7:45, det ringede den fucking alarm. Selvfølgelig, mates. Det er dårligt stil, det er lige i orden. Ja, færdig. Det er dårligt stil. Vi er nødt til at få noget ud af bootcampen. Jeg tænker, hvordan får vi mest muligt ud af det? Jeg er nødt til at vigtige, at drenge, så det kan komme i bad hurtigt. Altså nu siger du, at 7:45, og det var rigtig hårdt og sådan noget. Men du fik jo lov til at sove en halv time længere, hvor du bare dasede den i din seng, mens andre folk gik i bad og sådan noget. Det var ikke fordi du, altså... Jeg har aldrig været så træt i hele mit liv. Du slappede meget fint af, kan man sige. Altså, Gummian formåede også at falde i søvn, mens at han lå og spurgte TikTok igennem. Så ja. Vi har hørt... Faldt han i søvn med telefonen? Ja, ja. Og TikTok så havde kørt. Klassiker. Det er klassiker. Ja. Så jeg tror, at minimum 30 gange på repeat har jeg hørt om en mand, der har fundet en hestebog i en persons kælder, som han nu er i gang med at sælge, fordi den er fra 1800-tallet. Og den er ikke i særlig god stand, kan jeg fortælle jer. Men har du, endte I ikke med at høre, hvad hedder den, Geo? Det var Bamsen Geo. Tensa var meget sur på Bamsen Geo, så det var kun et enkelt afsnit, men vi kan stadig virkelig recommende det. Altså fra talenters side, ja, skud, kæmpe skud. Vi er helt vilde med Bamsen Geo på Spotify. Ja, det er ikke reklame. Nej, det er ikke reklame.
Giv det bare. Åh, giv det bare. Det er altså... Bamsen giver jo reklame. Skriv til os. Skriv til os. Vi har sovet... Hvor mange timer har vi sovet i nat? Jeg har ikke engang tænkt på det. 4 timer har vi jo... Men kan vi ikke sige, hvis Chris er rigtig god nu, ikke? Så lægger han lige en video ind, som Tensor 2 af hostlet. Hvor man kan se, hvor tæt I ligger. Og sådan. Mm. Det kunne være fedt, altså, hvis den lige kom nu. Ah, gammel. Hvor man ikke skal bruge din kode. Min kode? Det ved jeg ikke. Jeg kan i hvert fald ikke se Geo længere. Ah, okay, men det er ikke sikkert, det kunne lade sig gøre. Så det var skuffet, hvis ikke det kunne, hvis det kunne. Så er det fandme rip. Vi håber generelt bare, at Christian tager alt det her fint op, så... Noget med arbejde til Chris, men altså, det manglede der også bare. Ja, det manglede bare. Altså, Chris han keder sig nu, han har selv valgt det. Altså, han er retired gamer. Mm. Retired gamer, og så er han fuldtids editor. Ja. Tjener kassen, må man sige. Ja, fuck, man. Det er en business, man. Men jeg synes egentlig bare ellers, boys, at vi skal jo ikke køre den næste podcast i dag. Det holder ingen af os til. Børnefødselsdag og bootcamp, det tager sgu meget på energien. Ja. Vi skal bare igennem det her. Okay. Vi skal bare igennem det. Ja. Og noget af det, vi skal igennem, det er jo selvfølgelig Twitter, som altid. Og der har vi lige fundet en vinder til vores giveaway, som vi lavede i samarbejde med Naklaj. Ja. Fin fyr. Rigtig fin fyr. Det var en AK Blue Laminate med... Var det... Lystekkers. Ja, det var Virtus Pro 2014, var det ikke det? Jo, de der Katowice nogen. Ja. Og hvad var det, hvor vi regner frem til i pris? Var det sådan noget 2.300? Ja, 1.500 det er jo lavt sat. Ja, okay. Highball. Altså generelt, folk der smider 1.500 efter os, dem kan vi godt lide. Dem kan vi rigtig godt lide. Så gør det. Det kan vi. Ja, så gør det. Det vil jeg sige. Ja, det er jo pissefedt, at Naklaj. Altså, hvis jeg lige må sige, hvor mange følger end Naklaj lige med at få på det der... Han gik fra 29, tror jeg det var, til 348 følgere. Det er ikke for sjov. Det er alligevel også. På en enkelt lille... Lille gav okay. der. Ja. Det er ikke for sjov. Det er fandme fedt. Og skide for den fyr. Ja, helt der. Men hvem var det, der vandt vores fine giveaway-pose? Det kan du lige så godt afsløre her. Det var Straffe fra Syntox. Er det ikke rigtigt? Jo. Ej, det er ikke anden gang, at en synsøgsspiller vinder en af vores... Jo, det var jo Trotsky, der vandt den anden. Det må man bare sige, og altså, det bliver næsten ikke mere sus, men altså... Det bliver what can you do? I sad jo alle, tror jeg, bag mig og så det, så I kan confirm, at det, den var rigged. Den er god nok. Mm. Okay. Jeg kan ikke finde den. Altså, det vil sige, at vi sorterer selvfølgelig enormt mange bots fra, vi ender tjek. Er det en bot? Er det en bot? Det er en bot, ja. Det er også en bot, ja. Ja. Det har Twitter åbenbart enormt mange bots, altså... Ja. Det kan være, det Elon han lever på, jeg ved det ikke, at det nu det... Nu er der jo de der rygter med, at Twitter ender med at lukke og alt muligt pis. Så er vi fandme... Så er vi færdige i branchen. Så er vi færdige i branchen, så lukker vi se. Elon har bare skrevet, at der er en chance for, at det kan gå konkurs, men han har ikke sagt, om det er om en uge, eller om det er om 3 år, eller om... Altså... Det er mediestunt. Mediestunt. Ja, det er et mediestunt. Ja. Det er nu kan man betale for at blive verified, og jeg tænker, okay, se, de betaler dig lige om lidt, og så... Ja. Så bliver vi verified på Twitter. Ja, det er 8 dollars eller sådan noget, men verified er jo ikke noget værd mere, når man bare kan købe sig til det, er det? Det er jo lidt noget værd alligevel, det ser jo sejt ud. Du har det ser sejt, sejt ud. Det ser virkelig sejt ud, ja. Ja. Men ja. Men er der sket meget andet på Twitter, boys? Der er jo et par free agents, vi selvfølgelig lige kan shoutout, der er kommet ud den her uge, vil jeg sige. Mange er officielt free agent. Ikke fordi... Mange for UB Main. Ja, han har også snart fået cloud nok, har han ikke det? Eller hvad? Han har nok fået cloud nok lige på den her podcast, kan man sige. Men ja. Han har skrevet ud, at man kan læse hans store opslag, hvis man er interesseret i det. Shoutout til en fast lytter Hens. Også blevet free agent, efter han er færdig med Smith Silver. Gud, er han det? Ja, der er Smith Silver-hold, de fortsætter ikke sammen. Men er du det? Se, hvad du ved. Jeg ved ikke, om det kun er Hens, eller om det er hele holdet. Det er faktisk ikke... Nå ja, Hens. Ja, de er disbandet. Hele band. Nå, det vidste jeg sgu. Så det er vel også Freddy og... Qualde. Lunar. Og Lunar, ja. Og ham der Qualde, ikke også med? Qualde. Korrekt. Qualde. Så det er også en masse unge gutter, man kunne... Fingerne i der. Ja. Men hvad er det ellers? Jeg kan sige, at... måske lige har kvalificeret til Nexus. Det var ham, der vandt. Det er spritnyt. Det er lige sket nu, sammen med Griller, og jeg ved ikke, hvem disse tre var. Tenski er dem.
Tenski, måske griller. Det er sgu ikke, vanvittig lineup, de har taget med der. Oh, ja, fuldstændig. Ja, det, fuldstændig, det er hissigt. Det var hissigt, ja. Og det er også dem, jeg troede, vi ville vinde, faktisk. Så og Floki kom, sygt langt også. Det skal de sige. Det skal de sige. Skud, Floki kan de slog Falcons. Ja. Ja, de slog Falcons, ja. 16-5. Ja, det var vanvittigt. Falcons, der er alligevel det der første divhold der. Jeg ved ikke, om de har stand in eller noget som helst. Jeg har ikke engang kigget på det. Men det tror jeg bare ikke, de havde. Ja. Når mange af de drenge, der var med, så er det, sgu vildt nok, at de... Ja, det er helt sygt. Det er helt sygt. Det er sgu i orden. Det er fandme i orden. Ja. Er der sket meget andet på Twitteren, boys? Jeg ved det ikke rigtigt, altså... Jeg kan ikke lige mindes noget. Nu er det, altså det er lidt en on the run podcast her, vi er ikke... Vi har ikke lige forberedt det helt store. Vi har ikke forberedt en skid. Altså, det er egentlig mest for folk, for at det, om det her video noget, det virker ikke også. Ja, hvad folk synes om det. Altså, vi vil rigtig gerne høre alt om, hvad folk synes om måden, det er på. Måden, vi ser ud på. Ja, vi har nok til dig. Vi har lige nævnt kvalitet over kvantitet. Og så siger vi bare på sådan en video, fordi den bare skal ud. Ja. Ej, altså. Der er jo kvalitet over det. Vi gider heller ikke spille jeres tid. Det er også derfor, vi sidder ikke og snakker om små opslag, der måske i virkeligheden ikke har så meget altså, indhold og guft. Ja. Nej, lige præcis. Ja. Og med det, så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe ind til en update, der har meget guft. Kom med den. Jeg synes, at vi skal snakke en lille bitte smule om ny CS update. Fuck. Som jo reducerer orbens skud med 5, ned til 5 bullets. Altså den halverer simpelthen, hvor mange orbens skud der er i et magasin. Per magasin. Den gør silenceren mindre stærk på long range, så det tager 5 body shots nu. Jeg skal bare lige tjekke, nu slapper du af. Det tager 5 body shots nu for at dræbe på long range. Ja. Yeah. Og så har vi selvfølgelig fået Dust 2 fjernet fra mappoolen og Anubis ind i stedet for. Og hvad er jeres tanker, boys? Jeg skal høre jer først. Altså, jeg rater det fandme. Altså. Orben, den kan måske diskuteres lidt, altså, den er meget OP, men det er også bare sådan et stort aspekt i CS nu, at det er næsten lidt synd at ændre det, på grund af, at det har dannet hele metaen på en måde. Og så det med Anubis, altså Dust, det er jo for sygt boomer-map. Det er virkelig lort. Boomer-map, ja. Altså, det er sjovt nok at spille, men det er bare, det samme, der sker hver rundt. Men altså, er det virkelig en super klogt at gøre i forhold til, det er ikke så viewer-friendly at tage et map som Dust 2, som alle kender, og så bytte ud med Anubis, som altså, ikke engang de hardcore-spillere rigtig kender. Altså, jeg tænker, er det ikke et selvmål i forhold til altså, viewer-experience, eller hvad? Jeg ved det ikke, jeg har det lidt blandet med det, fordi jeg tror, scenen har brug for det. Hvis du har taget et map som Toskan ind, så sidder der en hel masse gamle 1.6-spillere og tænker, altså klapper i deres små hænder og kender det hele i forvejen, ikke også? Hvorfor kommer du med et map, hvor alle er reset, alle skal til at lære det hele at kende? Og det bliver bare fucking spændende at se, hvordan det bliver spillet ud. Jeg tror, der kommer enormt mange ændringer til... Men jeg synes på papiret, at det er et fucking godt map, og jeg er sindssygt interesseret i den der kanal, der er lavet. Vertikalt hen over mappet, hvordan det kommer til at udspille sig, for jeg tror virkelig, det har... Det har noget over sig. Jeg synes, det har noget flere. Altså. Jeg synes også, man skal... Altså... Det der med, at det er måske skadeligt for communityet, at man fjerner et så kendt map, som Dust 2 ud. Tænker man ikke det samme med Ancient og Vertigo? Og nu er det måske de mest spillede maps lige nu? Jo, det er måske en god pointe. Ja. De er i hvert fald på vej opad, altså, og de har maps gjort virkelig godt, det må man bare give dem. Men der er jo en grund til, at de ikke fjerner Mirage, og det er jo fordi, at det er det mest... overplayed map overhovedet. Alle spiller Mirage stadigvæk, og det er det, der altså, Dust 2 har ikke den samme hype over sig, men jeg tror ikke, altså, alle nye spillere begynder at spille Mirage, det er det, folk kommer til at kende. Ja, det er true. Og det er derfor, de ikke fjerner det, fordi jeg tror helt ærligt ikke, at Mirage har meget over sig med. Jeg tror, at folk trænger til en stor update til det map, eller et eller andet. Ja. Men i forhold til Orben, synes jeg jo også, at det er en sjov reduktion. Jeg læste på Reddit, at teammaterne, er det kun 10% af alle runder, hvor der har været orb, at der er blevet affyret mere end 5 skud. Ja, det er en sjov statistik. Det er meget sjov statistik, fordi det vil så sige, at det er faktisk kun en tiendedel af alle runder, det vil have en effekt på. Men alligevel skal orb også til at tænke over, at de ikke kan wallbang, skyde igennem smokes på samme måde og sådan noget, fordi det kan de ikke. Ja, det er rigtigt.
Det bliver meget interessant at se. Altså, jeg tror at det selvfølgelig, at du kommer til at tænke lidt over det, men jeg tror også, at du ender bare med at reload, fordi du lige har tiden til det. Og så kommer den nok ikke til at gøre mere end det. Altså. Det går, ja, det tænker jeg så ærligt også, og tænker også, at det er så lille en forskel. Altså, jeg kan virkelig ikke se. Yeah, I don't know. Hvad tænker du, Bang Bang? Der er mange, der skriver på dansk Twitter også, at folk er sådan, hvad fanden sker der, man? Kun 5 skud, hvad fanden? Altså, ja. Også det, altså... Jeg synes, den er lidt svær på grund af, at... Hvis for eksempel der kommer 5 mænd wrestler mod dig, så er det ikke, fordi du havde den store chance i forvejen med MVP, hvis du havde 10 skud. Og... Ja, så er det 5 skud. Det er jo klart, at du må ikke miste lige så mange skud, og det giver jo selvfølgelig sig selv. Men jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at gøre forskel. Nej, altså, jeg tror, der er mange, altså der er for eksempel mange setups på overpass, hvor det er en AV, der tager første kontakt med sin mate. Og jeg tænker, at de kan godt blive ændret lidt, fordi det skal være nemmere at falde tilbage, fordi man ikke har så mange skud længere. Ja. Det er noget stort. Jeg tror det ikke, men jeg havde det sådan, okay, 5 er måske også lidt voldsomt, altså til bare gøre det. Altså, fordi jeg troede, at de ville gå lidt Valorant. De har vist 8 eller 7 skud i deres år. Ja. Yeah. Altså, det synes jeg er et fint tal. Jeg synes, at reduce det med sådan 3 skud eller sådan noget, det giver egentlig mening. Fordi så vil jeg godt kunne se nogle tidspunkter, hvor jeg vil reload og blive straffet for at bare have spammet smoken. Men jeg vil stadigvæk ikke have lyst til at spamme den, altså. Ja, yeah. I forhold til M4'eren, så synes jeg sgu også, det er no big deal. Altså, den vil stadigvæk blive brugt, og der er ikke nogen, der kommer til at bruge den non-silenced. Altså, der er ingen forskel. Og igen, der er folk på Twitter, der er fuldstændig op at køre, men jeg tog fejl sidst, da den gik fra 25 skud til 20 skud, så tænkte jeg faktisk, okay, det her det er nok til, at den er død. Men det var overhovedet ikke nok. Det var overhovedet ikke nok, og jeg tror heller ikke, det her det er stadigvæk overhovedet ikke nok. Og det tror jeg heller ikke. Altså, det er en lille bitte ændring. Men jeg kan godt lide, at de laver sådan nogle ændringer, i stedet for altid at ændre deres pris og deres antal skud. Skud. Ja, fordi det er sgu egentlig, det er sådan lidt irriterende til sidst. Altså, prøv nu at fikse de andre våben. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom en M4 buff i stedet for. Så den blev lidt mere ligeværdig. Også med AK'en, at den var lidt mere konkurrencedygtig. Altså, jeg synes, at AK'en er så meget bedre end den almindelige M4, hvor at Silencer'en er i det mindste lidt tættere på. Ja. Ved I, hvad vi har brug for? Hvad har vi brug for, mate? En ny gun. En ny gun? En ny gun? I stedet for FAMAS, mate. Ja, i stedet for FAMAS, så skal vi have hævet et eller andet... Ja, hvad fanden kunne det lige være? Jeg kender ikke nogen rigtige våben. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Et eller andet, i hvert fald. Der kunne godt komme noget nyt start. Og det ville være fucking sjovt. Altså, de har jo ikke lavet et nyt våben siden revolveren. MP5? Jo, MP5 kom ind, ja. Dengang, at Danger-sæsonen kom. Og jeg husker, MP5, jeg var så hyped, og tænkte, fuck den her, har bare været vild. Og i alle mine dage, der har jeg altid spillet MP7. Altså, og jeg har faktisk spillet med den. Jeg har brugt den. I alle mine anordnere, der har jeg altid brugt den. Fordi den er fandme OP. jeg tror ikke, ja. Og det er sgu ærgerligt, at der ikke er kommet noget våben, der sådan kan erstatte et andet våben eller noget rigtigt. Det er jo ikke lykkes med nogen af de våben, de har lavet. De er ikke gået ind og erstattet det sådan noget. MP5 er lidt over MP7 nu og sådan noget. Dem der rigtig godt kunne lide MP7, de har stadigvæk MP7 på. Ja. Men altså, det er også sådan, den er lidt ligegyldig den gun. Ja, det er lidt ligegyldig. Jeg synes virkelig, den er dårlig firma, så er der også noget 7-8 skud i maven, altså. Ja, og det er det jo. Og sådan er MAC-10 også, men MAC-10 er jo bare den bedre MP7 i min verden. Ja, det synes jeg også. Men også noget, jeg føler, altså en CZ-buff. Der er ikke nogen, der bruger CZ længere. Altså, det er... Der skal gjort et eller andet ved den. På en... Det er... Du kan ikke spraye med den. Det er fandme svært i hvert fald. Og så hvis den har så lidt skud i forvejen. Men hvad for en siger du? En CZ. Godt lave den lidt bedre i hvert fald, Mads. Jeg brød mig kraftedeme ikke om CZ-metaen. Det var fandme dårligt i CZ-metaen, ja. Det var forfærdeligt at spille under. Men... I don't know. Så kan jeg bedre lide 5-7, men altså teknik er også... De kan også være fucking irriterende. Også teknik-metaen engang, og den var også ulækker. Altså, den var bedre end AK'en, altså. Det var skræmmende. Ja. Men jeg ved sgu ikke, jeg er ikke sådan super hype. Det eneste, der er fedt, det er det her nyt map, synes jeg, altså. Det hvad tænker du om det, Fuse? Har du været inde på det nu? Har du spillet det lidt? Overhovedet ikke. Slet ikke. Overhovedet ikke. Jeg har ikke rigtig... Jeg synes, det er et flot map.
Jeg tror, bliver det ikke et hurtigt map også, eller hvad? Jo, og det der med at tage hurtigt det der kontrol og sådan noget, jeg tror, at du kommer til at se CC-sider, der er så sindssygt aggressiv. Ja. Jeg så også, hvad hedder han, Freddy. Han postede noget på Twitter, hvor han tog et billede af et af sitesene på Anubis, og så skrev han et eller andet med, good luck executing this, eller et eller andet. Og jeg følte bare sådan lidt, jeg forstod det ikke helt på grund af, altså det er et stort site, men også det, at der er ingen skyboxes for de maps. Ja, overhovedet ingen. Der er ingen. Og jeg tror, at det bliver et så heavy executed map, at det halve kunne være nok. Altså for mig minder det meget Miratia. Altså jeg synes, at der er sindssygt god mulighed for at tage noget kontrol, line op til et execute der, kast hit dit execute, og så kan du bare eksplodere den på base size, og det der skal mulighed for det. Så jeg synes, det er sygt fedt, specielt af, at A har nogle, altså du kan nemt lave nogle smokes og nogle ild, der bare fucker CT'erne op, synes jeg. Og jeg tror også, det er derfor, at det kommer til at være et map, hvor CT'erne, de bliver så aggressive, på grund af, at de vil ikke give T'erne den plads til at execute på. Ja. Jeg tror, at man skal være klar på retakes over det hele. Jeg ved ikke. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvordan Brohold tager det her op. Jeg ved ikke, om Blast kommer til at spille med Anubis. Det håber jeg, at de gør. Men det gør de sgu nok ikke. Altså, Det går fedt. Kunne det ikke blive et map, der blev altså, lavet meget om os? Ligesom Vertigo var. Tror du ikke det? Jeg tror, det bliver lavet meget om, men jeg føler også bare, at de har ændret meget i det. Altså, dengang det kom ud, var det et andet map. Og de har allerede lavet de mange store og gode ændringer. Ja. Og det, de skal gøre, det er sådan noget som at flytte spawnsene, så det passer endnu bedre til de timings, der er. Yeah. Nu har jeg set mange timings, jeg vil gerne med at øve sig med Niki timings også. Og mange af dem giver mening, men jeg synes også, at CT'erne nogle gange kan få lov til at peak nogle steder, de måske ikke skal kunne, altså, så blive straffet. Ja. Yeah. Jeg glæder mig specielt til at se, hvad det ender med at gøre med den midt der, den bro deroppe. Der skal laves et eller andet. Ja. Yeah. Var det ikke også det, at man bare kunne stå og wallbang op igennem? Jo, igennem de der vinduer. Ja, det var helt fucked. Jeg synes, det er drenge nok. Du kunne stå med en AK, og så bare stå og spraye op igennem loftet. Ja. Det er helt fucked, bare stå og skyde med fuserne. Men jeg synes ikke, at vi skal læne os på meget mere med, hvad Valve du nu har gang i. Altså, de har lavet så meget pis, og Ja. Det er sgu nok for det bedre. Altså, det er jo sjovt nok, det er jo spillerne, der er blevet spurgt, det er brugspillerne, der er blevet spurgt, det er derfor, den her ændring er kommet jo. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad det kommer til at have betydning. Ja. Men skal vi ikke bare hoppe videre til det, der virkelig er sjovt? Hvad er virkelig sjovt? Ja. Det er jo vores helt egen liga. Oha. Der er to powerligaen. Og altså, igen, vi har ikke forberedt noget som helst den her gang rigtigt. Så jeg kan ikke engang huske, hvilke kampe vi predictede. Hvad vi predictede, så med, at vi havde aftalt, at vi skulle begynde at skrive ned og sådan noget. Det havde været fucking fedt. Men det er svært at snakke igennem her. Lad os prøve at tage det fra den anden af, Bangman. Hvis du nu kører os igennem i dag, fordi du sidder lige så fint med computeren derovre. Ja, det er dig, Bangman. Ja. Lad os med på rejsen, mate. Jamen, altså, skal jeg bare fortælle lidt om Ja, hvordan det går, hvordan gik. Okay. Jamen, noget der har overrasket mig især, det var Animos. Det hold her, der lød lidt til til sådan at være meget midt bund hold, som også tabt lidt nogle kampe her til at starte med, og vi er egentlig også sat på nedrykning i vores predictions. De ligger på førstepladsen nu. De har tabt 4 ud af 20 kampe. Det har eddermame imponeret mig. Det er sgu solidt også. Jeg tænkte på, at vi burde nok starte på anden div. Nå ja, er den da en god idé, du skal bare Men altså, mate, vi skal ikke lave en liga recap endnu, vel? Nej, overhovedet ikke. Vi skal snakke om det, der lige er gået. Det er bare ugen, der er gået. Nå, for helvede. Vi skal på det for fanden, jo. Ja, men skud ud til Animos, de er dygtige. Ja, skud ud. Så fik I lige den gratis. Ja. Den fik I helt gratis. Så tak. Lykke med det. Kan I huske, hvad fanden vi predictede det i anden div? Vi gjorde det jo sammen lange. Det var jeg har gaming. Nej, det var det var Quantaria, var det ikke det? Det var Harde versus Quantaria. Harde, ja, det er nemlig rigtigt. Og hvordan endte den? Fordi der var lidt splittet mening om, hvad det ville ende med. Harde vandt.
Arte versus Kontai. Vi kan ikke finde den kamp, mate. Der er sgu ikke nogen kamp fra Kontai. Den er jo ikke blevet spillet, mate. Den er ikke blevet spillet? Jeg synes, jeg snakkede med Nate, og han sagde, at de vandt. Jeg har simpelthen lavet kæmpe misplaner. Jeg ved ikke, om vi fucker helt op nu. Den skal spilles i om 3 dage. Ja. Yeah. Nå, den okay, jeg synes bare, ja, whatever, ja. Jeg er blevet baitet. Jeg er blevet baitet. Så kan vi jo ikke, altså, vi har givet vores prediction til det, det er sidste uge. Det må I tune inden for. Ja. Men hvordan går det ellers i anden division A, Bang? Altså, der er jo, de fleste har jo spillet deres kampe efterhånden nu. OB er ved at være færdige nu, og Altså, der er jo multihunter, som der falder i bunden, sammen med Luxair Dyb Hosting. Det ser sgu sort ud. Det ser sort ud. Ja. Men hvem tror du ender med at være i top 3 her, mate? Altså top 3 lige nu, som den ligger. Jeg tror også, det er sådan, det kommer til at ende. Sådan lige umiddelbart. Vi har AB, der har spillet mange flere kampe end de fleste. Har de spillet alle deres kampe? Ja, det er jeg sikker på. Så altså... Ja, det kan. Hvis de ikke bliver overhældet, så vil jeg være i kampen. Altså, det vil være imponerende. Og så også var der Jadboen, som der var oppe og... hvad hedder det? Vinde med Ecstatic om at være deres nye orber. Som vi har snakket om med Lange. Og det var også i dyst mod Salazar fra Atlantic i Power League. Og det var så... Salazar, der kom på Ecstatic der, hvilket jeg tror er en kæmpe mulighed for en spiller for ham og Shine. Men de har jo også meldt ud, at det var bare en midlertidig løsning. Men jeg føler stadig, det er ret godt for ham, på grund af, at han er meget dygtig. Hvad har vi i kampen i næste uge, der kunne være sjov? Har vi nogen i... altså, OB er færdig med at spille. Hvad har vi ellers, der kunne... Er der nogen, der kunne nå at overhælde dem her? Forsinket 5, de har jo sindssygt mange kampe tilbage. Ja. Hvis de ikke tager førstepladsen, så vil det skræmme mig. Vi har en ret fed kamp mod Serbro måske. Nej, fordi de har skiftet meget rosters, så det er måske ikke så fedt alligevel. Altså, sådan noget som A-Gaming, som der også slår ret meget i toppen. Som der har tabt rigtig, rigtig, rigtig meget. Jeg tror godt, at A-Gaming kunne give dem noget modstand. Ja, det tror jeg i hvert fald. For Forsinket 5, de taber til... Tag Gaming. Altså til den anden 16-14 sidst. Ja. Så deroppe igen, det kunne være fedt. For det er også en kamp, som der er meget vigtig for... for A-Gaming, hvis de vil holde sig op. For lige nu der ligger de jo potentielt til... til relegation. Så hvis de lige kunne tage Quantire Gaming på målstregen der. Det var fedt. Det skulle være nice. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der håber på lige nu, at kortene de flasker sig. Man ønsker i de her relegation-kampe og sådan noget, og hvem skal blive, og hvem skal spille om det og så videre. Altså, jeg ved, vi sidder selv og... Ja, flawless, og at vi bare... Prøv at se det ind, jeg tror, du faldt ud der. Vi håber selv, at hvad? Vi håber selv, at vores road altså, bliver flawless vores næste uge, at vi ikke kommer til at smide nogen pointer, og vi bare lige præcis kan klare den, men... Så der er mange hold, der har det endnu. Altså, det er jo mega presset. Hvad var det for et udtryk, du brugte for? Kåre et eller andet? Flawless? Sagde du flawless? Jeg sagde flawless, og så var det fejl. Nå, det lød mærkeligt. Og så sagde du kåre. Ja, ellers ved jeg ikke rigtig, om der er andet. Nej, lad os videre til anden division B og snakke lidt om den. Ja, vi begynder at snakke om anden div, sådan, er det en ting nu, eller hvad? Jeg er ikke skidt om anden div. Vi snakker altid om anden div, men det mener du. Ja, okay. Fuck, jeg er for mange til jeres, altså, jeg skal Jeg er helt smag. Vi skal lidt hurtigere igennem der, skal vi ikke det, eller hvad? Jeg er helt smag. Nu speedrunner vi lige det her. Ja. Så vi vinder jo den her, det gør de jo. Ja, og et hold, som jeg håber også kommer med op og spille om Legends of Fantasy, det lukser jeg. Men, for det er jo mange af mine gode venner. Det er jo din tuff. Og det er så fint, og vi har min skavl, den er vigtig. Hver gang, men... Altså, chill nu, mate. De klarer den nok, tror du ikke det? Altså, de har spillet alle deres kampe nu, så altså, de kan jo gøre mere end at se, hvordan de andre hold, de klarer sig. Altså, så skulle det være XI Academy, Fjerdslev Gymnasium, der skulle, der lige skulle tage dem på det sidste.
Og det er muligt. Hvad har at sige tilbage? De har Rød Hav Grøn, som det der ligger op. Bunden. Og Goat Gang, som ligger tredje pladsen. Det har X Academy. Ja, yeah. Den kunne godt blive spændende. Lad os køre vores prediction på X Academy mod Goat Gang, så. Altså, det er en spændende kamp. Det kommer måske til at afgøre, hvem af dem, der kommer til at spille første div næsten. Ja. Eller spille om relegation til første div. Altså, vi har jo... skal lige finde igen. Goat Gang, dem der har spillet den længste kamp indtil videre i sæsonen. Ja. Altså, de har jo haft... en lidt hård start med den kamp der. Men de er kommet ret godt tilbage, og har egentlig formået at spille sig ret fint op i anden div. Og så har vi også X Academy, det har gamle vennepar, Queens og Ghosts fra Esport Harte, Main, det gamle hold. Lidt nogle stats differences her. Det skal siges. Det er godt, vi skal bare komme med det resultat, mate. Ja, ja. Kom med det. 16-12 til Goat Gang. Jeg tror, at Goat Gang er et bedre hold på alle parametre. Og jeg tænker, at det er 16-7. Ja, okay. Jeg går med at sige 16-14. Okay. Hvad fanden skete der nu? Oh. Boys, skærmen skud. Fuck, boys, fuck. Så vi er tilbage igen. Vi er tilbage. Teknisk fejl. Teknisk fejl. Det sker altid. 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 Ej, altså, der kører den fine altid, men ja. Det her, det er nye sider med kamera og alt muligt pis på, der skal køre, og skærmen, den gik sgu død. Nå. Nå, lad os lige hurtigt vende tilbage her. Vi har 3. division A. Ja, 3. division A, og Antiago, førstepladsen lige nu, gået 19-17. Det er sgu fint. Det er rigtig godt. De kæmper ret meget med Floki lige nu, og med førstepladsen. Og en meget afgørende kamp for dem, det er mod Ubuntu. Hvor det er, at de skal spille her den 23. og det er Ubuntu. Deres sidste kamp overhovedet. Ja, de har gået 12 ud af 16, Ubuntu. Og jeg tror, at Aron Thiago tager den. Og jeg tror også, det bliver en nem sejr. 16-8. Altså, Aron Thiago et hold, der virkelig bare kørt 3. division af fuldstændig igennem. Altså, de har spillet sindssygt godt. Så vidt jeg kan huske, så de tabt begge deres kampe til Vipers. De har tabt to kampe, hvor at... Nej. Taber til Rombus, prøv lige at rulle op. De taber til Rombus. Taber også til Floki. Taber og vinder over Floki. Ja. Men altså, de har spillet godt. To nederlag, det kan du være... Altså, det er jo sindssygt godt spillet af dem. Og de spiller fandme gode CS. Jeg tror også, at Ubuntu kommer ikke til at have en chance her. Jeg tror 16-10. Ja, det tænker jeg også. Og lige vigtigt at nævne, at Keller selvfølgelig skal have kæmpe minus rip for Dodge Stacks, hver gang jeg skriver til ham. Det er kæmpe dårlig stil, og det skal han bare vide. Enig. Ja. Hej, mom. Det er fedt, og lad os bare hoppe videre til den division, som vi går allermest op i lige pc. Vores egen division. Det er sindssygt tæt lige nu. Vi ligger lige nu til nedrykning. Hvis alt går godt, så bliver vi op. Hvis alt går skidt, så er vi sagt for at rykke direkte. Så er det fjerde div gamings. Ja. Så er det fjerde div gaming. Altså, så det her bliver bliver sindssygt uge for os. Jeg tror, at det holder sig til nyde for en sindssygt uge, fordi at de har fandme mange kampe, og de har fandme mange vigtige kampe. Ja. Men altså sådan noget som os mod Senyte, tror jeg virkelig kunne blive en spændende kamp. På en af sidst, der fik vi jo flæk af Senyte. 16-14. Åh, okay. Kæmpe flæk. Kæmpe flæk. Altså, ja, okay. Jeg er en top større, drenge. Nej, 16-14. Jeg kan faktisk godt huske det nu. Det var et rough game. Ja. Virkelig rough game for os, og vi spillede ikke, ja. Men... De var bare bedre. Om ikke andet, Senyte har meget at kæmpe for, og jeg tror, man kommer til at se vinde mange flere kampe, end man tror, at de kommer til at vinde. Yeah. Og vi håber selvfølgelig bare på, at vi slår dem, og vi håber på, at de slår dem. Og det gør vi. Vi satser på, at de skal kunne være fede, de lige to sejre mod og sådan noget. Yeah. Men vi slår dem 16-10. Vi slår dem 16-12. Dig nu, Busse.
I tager ikke kæmpe store. Nej, det gør I ikke. Jeg er nødt til at kæmpe på jer. Her på jer. Hvad hedder det? 16-14. Ja, det, jeg tænker, det bliver tæt, men altså, jeg ved ikke. Det er farligt hold, og man skal ikke undgå. Jeg skal bare i sengen lige om lidt, kan jeg mærke. Videre, mate. 3. division C. 3. division C. C for, at Hardy vinder C. Ja. Sindssygt stort, ja. Mm. Vi har en HD Wild, der spiller helt tæt op ad Trick Future. Om en anden plads. Og her kan vi se, at Trick Future har vundet en kamp mere. Og de mangler at spille mod sådan nogen som for eksempel Sluse Gang, som der ligger faktisk på en 6. plads lige nu. Nogen som vi rated ret højt. Vi har stået i Sluse Gang i den her division. Ja. De har faldet lidt af på den. Og HD Wild, de har også haft nogle gode kampe, og de har også haft nogle. Sidst der tabte de til Trick Future 16-2. Ja. Den er sgu rough. Ja. Men hvad vil du starte med den pose? Jeg kan godt lige høre dit take på den. Hvem? Står det imod Tricked? Sluse Gang, ja. Nej, Sluse Gang. Tricked. Jeg tror, jeg ved ikke, jeg er ikke. Ja, 16-10. 16-10? Ja. Ja. Jeg tror, jeg ligger en 16-12. Jeg tror, jeg joiner den der 16-10 der. Jeg synes, det er ret godt placeret på Trick Future. Nice. Jeg sidder til 3. division D her. Jeg kan bare lukke den her podcast ved D. Hvad for en kunne lige være sjov her? Ja, altså det er jo ikke sjovt at snakke om Team Easyhorn mere, altså det er jo, de har fået det, de fik det nederlag, som kaldte til os på Twitter og så videre. Ellers så Smurf og Bubski jo bare for hårdt i den division her. Ja, der er sgu ikke så meget der. Man kunne give cadeau igen til Floki, der lige har gjort det sindssygt godt i den Road to Next. Ja, de kommer til at raske sindssygt meget til næste sæson, eller generelt. Jeg ved ikke, de mikrofon falder, de mikrofon falder lidt ud. Skal lige lidt tættere på. Sådan der. Jeg siger bare, at Floki, lad os se, om de kan tage nogle af kampene i den her uge, for eksempel. Det kunne være sindssygt interessant. Nu er det spillet så godt til Road to Nexus. Ja. Ja. Og så er der jo også sådan et hold som VT Veterans, som har én kamp tilbage for at spille op med Espuma Academy. Hvis de vinder den, så kan det være, at de undgår relegation. Og den er mod Stisholdt Efterskole. Så der faktisk ligger på aller sidste pladsen. Så er der nok ikke noget at rafle om. Det mener de. Lad os tage en lidt sjovere kamp. Ja. Det kunne lige være sjovt at kigge på her. Har Floki ikke nogen? Er de færdige for i år? Floki? Jeg tror, de har spillet alle deres. Nej. Mørn og Syntox. Syntox. De har ikke spillet mange kampe. Kan Syntox nå? Ja, Syntox kan nå at blive relegation-spil, faktisk. Ja, ja. Det er bare lidt sjovt. Altså, jeg synes, du skal bedænke, hvor meget Niki B kan flex Syntox. Skal vi gå på en KD på den? En KD på den? Ja. 1,83 KD? Ja. En prediction på, hvor meget Niki kan flex. Nej, okay. Kom med kampen, mate, for fanden. Ja, kom med kampen. Altså, når jeg ser på det sådan, så er det en kamp efter HD Hype. Som jeg tror, synes jeg så kunne vinde. Og så får de noget momentum der. Så jeg tror alligevel, det bliver en 16-12 til Flow Academy, så de kommer lidt op og spiller med Syntox. Men jeg tror ikke, de vinder. 16-3 til Flow. Du siger 16-3? Ja. Jeg synes, det er vildt for højt med 16-7, men det er det, jeg går med. Okay. Så lad os lukke den på den. Jeg synes, det er også fedt at lige give shout-out til Flow her til allersidst, inden vi nok heller må kan sige godnat til jer alle sammen derude. Nu ved jeg ikke, om I har siddet og hygget med DM og så videre. Jeg tænker, at jeg er spændt på at se, i forhold til Floki Academy, om de rent faktisk får taget teambilleder af sig selv. Jeg så Rocket skrive på Twitter, at de havde deres første dag på bootcamp var mediedag. Dagen er ikke, hvad fanden det betyder. Men det må betyde, at de får taget billeder af sig selv. Så jeg tænker, at de stepper deres game op, og så får de player-profilbilleder på. Det håber jeg heller. Ja, vi har meget at se, hvis de kan komme med nogle flotte billeder. Altså, jeg ved, Bukavus er en dejlig dreng at se på. Altså. Ligner han tvilling. Det må man bare sige. Jamen, de er flotte, det er de. Og vores gode venner i den lejr, altså jeg synes, at det er respekt, at de, hvis de begynder at spille rigtig gode Counter-Strike, jeg ved, at der er, Diablo har prikket lidt mod dem, og det ja. Et spændende hold, altså jeg håber på, at de bliver sammen virkelig,
Ja, yeah, det godt hold. Tabt lidt mange kampe nu. Og nu stopper det. Så nu stopper det? Ja, faktisk en del OT's. Desværre. Ja, det er det værste. Taber de en 25-23 til VT Veterans. Ja, der er vel ikke meget ja. Andet, boys. Fedt. Skal vi slutte af med et skud? Er nogen har skud? Skud Oscar. Per. Min løvebror. Ingen ved, hvem han er. The man of Mifte Legends. Men han lunder bare mange skins. Ja. Hans far lunder mig skins. Hans far, ja. Skud Jens. Til Klint og Campus Vejle. Skud ja. Til Campus Vejle. Det her, det har været fantastisk, altså, at være i de her gamle fabrik. Altså, de spiller fandme med dem her. Altså, jeg skal... Det kommer til at virke, men det er fint nok. Jeg skal fuldstændig ærlig at sige, jeg ved ikke engang, om det kan lade sig gøre for andre hold at lege det. Det ved jeg faktisk ikke om. I kan prøve at skrive til Klint. Jeg ved ikke om det er en mulighed, men prøv. Prøv endelig, han er en flink ja. Gut, han er en sindssygt flink gut. Ja. Og vi har fandme nyt det. Altså, det må man sige. Det var man kan i hvert fald samle to hold, ikke? Man kunne også, ja. Altså, hvis man gider at sidde, man kunne samle så mange hold som overhovedet. Altså, hvis bare man vil sidde... Også når du har 10 hold, så kunne du godt sidde 10 hold her, men det vil ikke være... Optimalt. Det vil ikke være helt optimalt ud af for to. Nej. Ja. Men altså, vi har haft det meget hyggeligt, og hvis I, jeg ved ikke engang, om jeg fik sagt det nogensinde, at det er en gammel bomulds, de lavede tøj her i Vejle. Mhm. Yep. Var det en tøjfabrik? Det var simpelthen, sådan noget bomulds, og vi sidder i det, der hedder Farve Hvide, som jo var her, farvede bomulden, som du så lavede videre til tekstil og tøj bag. Ja. Du kan. Det er fandme drenge, og jeg er næsten op på det også... her, fordi Clinton han ikke havde, så altså... Vi kan også lige sidste skud til Hide and Seek, og det var jo din idé, Bang Bang. Oh. Kan du ikke lige sige lidt om det? Altså, det var fandme grineren i går. Jamen, jeg var lige forbi i går jo i et par timer, hvor vi lige hyggede lidt. Mm, jamen altså, det er jo kæmpe det sted. Altså, rigtig, rigtig stort med to etager. Fede gemme steder. Fuck, vi skal sgu da lege gemmeleg herinde. Ja. Så vi aftalt, efter den skrym her, så er der gemmeleg, og jeg skal nok finde den. jeg er altid det der sabber, der så godt kunne lide at finde. Ja. Så jeg sad herinde i 10 minutter, så DM'ede. Og så tog jeg ellers min Apogee Noise Cancellation på. Og så bare noget banger musik, hvor jeg bare gik rundt og sang med i helt gennem hele hallen. Og altså, jeg har aldrig haft så nøje på. Det var fucking nøje at finde. Jeg skulle finde bagefter. Det var virkelig nøje. Ja, og så der var sådan nogle døre, man kunne åbne ind til sådan noget mærkeligt noget. Sådan noget mindre om sådan noget Harry Potter, hvor det var, han sov inden der under trappen. Ja, så jeg åbner den dør der, og jeg står sådan og tjekker derinde, fordi jeg ikke tager at kigge ordentligt. Og så lige pludselig ser jeg bare pludselig, goddav! Eller et eller andet, eller hej! Ja, ja. Og jeg var fucking vangen. Ja. Ej, du var under en trappe, mate. Ja, du var også under en trappe. Ja. Altså, der føler jeg virkelig, at Slux og Gumi, de har talent der. Ja, enig. Fuck dig. Altså. Mit sidste gemmested var Go Død. Hvor gemte du dig hen? Nej, der lå på stolene lige nu. Ja. Nå ja, stolespottet. Ja, ja. Det er rigtigt nok. Han lagde sig altså, simpelthen ovenpå. Hvad? Var det tre stole? To stole og en computer. Ja. Og så ind under et bord. Og jeg gik rundt og lyste på nærmere ved at skide bukserne. Jeg manglede dig og Slux. Ja. Og så lyser jeg. Og så ser jeg et eller andet, der ikke ser menneskeligt ud. Og jeg er ved at dø. Jeg tænker, hvad fanden er det? Broken. Ja, så er det broken. Der ligger sådan, hans hår går sådan ned. Og han er helt rød i hovedet. På den, for bare blod ned i hovedet. Ja, hvad fanden er det? Pose, der bare har været over forbi mig. Altså, jeg kalder nærmest på Pose, for at han ligesom lige kan finde mig der. Han går forbi mig. Broken, er du her? Ja, jeg er her, Pose. Og han ligger musemørt over mig. Og det var sgu meget hyggeligt. Og så er det kæft. Ja, det var sgu fedt. Ja. Var det det? Tusind tak for i dag, boys. Ja. Tusind tak, fordi I gad at lytte med. Se med. Ja, fucking fantastisk. Altså, nu kan I se Bang Bangs Discord server herovre. Fight ham også sådan noget der. Rigtig fint. Det har været pisse fedt at opsætte her. Vi satser på, at vi har cam fremover her. Og lidt mere optimalt med lyden. Pet. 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 Men ellers, boys, så er der ikke noget at sige, end... Ej, ej.